Hej, jeg vil nu vise jer de to Freedom Coast to Dream Rail to Diamant eller hvad nu. Okay, du trykker der. Den første kode er og nu har jeg så gjort det, så jeg kan ikke gøre det, eller få dem. Så skal de vente, og så lægger den lige lidt. Se, nu har jeg så gjort det, men så gjorde man det, så gik den ind til sociale, og så gift, og så kan man trykke der. Og den anden kode, nej, fuck nu af med. We on 7. Det der. Og det samme med den, der kan jeg heller gøre det. Men så har du 35 af dem der. Hallo. Ja, du så godt, hvad koden var. Sådan der, ja.